Vi vil nu give dig endnu en af vores udsendelser her på TV-kanalen. Vi leverer udsendelser til hele Fyn, og vi vil igen i dag bestræbe os på, at du får en god oplevelse her på kanalen. Og vi vil derfor præsentere dig for noget, der er meget usædvanligt. Vi er nu taget til Dalby på Hindsholm. Der træffer vi en person, der har en meget usædvanlig tilgang til genbrug. Vi skal nu høre om kunsten at genbruge tøj og stofrester til at skabe helt nye og unikke ting, som aldrig før er set. Vi får her en snak med en person, der simpelthen mestrer kunsten at genbruge stofrester og tøj. Vi taler nu med Ida Okholm. Vi er i dag kommet til Dalby, og det er i anledning af, at vi har konstateret, at Ida Okholm er kommet hjem fra Berlin til sin hjemegn. Du er barnfødt her i Dalby, eller er det i... I Midskov. I Midskov, ja. Men Hindsholm. Ja. Og vi må sige, at, du har jo... Ved en pige, der vil nå, du er ude i den hvide verden. Men vil du fortælle, at, hvordan i din opvokst, eller da du voksede op her, der gik du så på gymnasiet i Odense? Eller? Ja, jeg har gået i folkeskolen i Mesinge, og så senere i Dalby. Ja. Og så da jeg skulle i gymnasiet, så tog vi alle sammen på Mulernes Legatskole ind i Odense. Ja. Og på grund af busforbindelserne, eller mangel på bedre, så blev jeg nødt til at flytte hjemmefra, for at kunne fortsætte på gymnasiet. Okay. Og flyttede til Odense som 17-årig. Ja. Ja. Og så da du var færdig med gymnasiet, så, så flyttede du så videre til, til København. Ja. Altså, var det fordi, at, du havde det der, du ville... Ja, det skulle designer, være... Eller hvad, nej, det var egentlig mest, fordi det bare skulle... Byen skulle være større, og der skulle være flere muligheder, og der skulle være lidt mere sjov og ballade i gaden. Okay. Og så hørte jeg om den her daghøjskole, der hedder Vera. Ja. Mm. Og så tror jeg, så havde jeg ikke helt mod til at søge ind på deres kunstlinje, og så tænkte jeg, jeg har altid godt kunne lide at sy. Fik en symaskine, da jeg fyldte 15, at så kunne jeg da prøve deres designhold. Ja. Ja, og så gjorde jeg det. Og så fandt jeg ud af, at det kunne jeg rigtig godt lide. Og så blev du uddannet designer så? Nej. Nå. Det er kun sådan et halvårigt kursus. Ja. Men igennem en anden kvinde på holdet, der hørte jeg om universitetet i Berlin. Ja, det kan jeg se, det der University of Graz. Og så lavede jeg optagelsesprøve, både til designskolen i København, men så også til Berlin. Og kom ikke ind i København, men kom til samtale i Berlin, og så tog derned og blev optaget. Og så pakkede jeg en taske og hoppede på en bus. Og så... I en alder 21 år? Ja. Og så tog jeg til Berlin. Ja. Og startede der blev du så uddannet ned jo. Ja. Som modedesigner. Ja. Ja. Og det du har udviklet dig i, det er jo ikke, du er ikke sådan lidt. Altså, du er en designer jo, men du har nogle helt specielle ting, at du går op i, ikke? Altså, det er jo... inden for sådan at lave tekstiler. Ja. Tekstiludvikling. Ja. Og også inden for bæredygtighed. Ja. Så jeg kan sige, at når jeg er færdig med min gamle sko, så kan jeg så må du gerne sende den til mig. Eller komme med den. Ja. Ja. Og det kan jeg så læse her jo, at det, du gør, det er jo, at du laver... designer genbrugsting, altså? Jeg genanvender tekstiler, der har haft et liv.
Ja. Og måske har været kasseret, fordi der var hul i, eller en plet på, eller ja. At det simpelthen bare ikke er moderne mere. Og så synes jeg, at det giver mening at genbruge ressourcer, der allerede er skabt til sig at skabe en ny beklædningsgenstande. Ja. Men er det så, du er så i udvikler dig og bor i Berlin i ja. 10 år. Ja. Og men en lille smuttur til London også. Har du også været i London? Ja, der jeg arbejdede for en sydkoreansk designer i London. Okay. Ja. Men så, det var 3 måneders tid. Ja. Der er eventyr i blod på dig, kan jeg høre. Ja. Så det er jo et og så har du så kommet tilbage til her, og så har du så købt et hus, som alle kender her i omegnen, det her Strømshus. Ja, alle kender det som Strømshus. Ja. Så derfor, når jeg tiltænker at åbne mit tekstilværksted, som ja. Jeg kalder det, så skal det hedde Strømsatelier. Og så vil du, kan jeg se, at det skal være med sygekurser. Ja. Og jeg arbejder også meget med plantefarve tekstiler. Ja. Så det kunne jeg også godt tænke mig at lave kurser både for ja. Unge og gamle. Det er jo et stort område, du spænder over, må jeg sige. Ja. Så det er jo... Men jeg kan forstå, at huset her, det skal både være til showroom, og det skal også være til vinsmagning. Og ja, vinsmagning er nok mest for sjov, ja. Ude på terrassen. Jeg vidste ikke, om du også ville lave vin. Nej, jeg tror, det er mest bare til at lokke kunderne ind til butikken. Ja, men altså, det er jo en... det er jo en fantastisk, som jeg læste her om dig, at man behøver ikke at køre til Rosengårdscenteret for at finde noget tøj. Det kan man jo gøre ved dig faktisk, altså, eller ja. Hvor det er lavet her. Altså, jeg kunne godt tænke mig at udfordre folk lidt i deres tankegang på, hvordan man, og hvorfor og hvornår man køber nyt tøj. Ja. Og den værdi, man ligesom lægger i ting, man ejer. Det er jo nok noget, man skal regne med, at det bliver ind i fremtiden. Altså. Ja. Det er stort forbrug af, at den generation, der hører til, det kan ikke fortsætte på den måde. Der skal andre ting til. Ja. Så, du har så slået dig ned her jo, og sammen med din lille søn. Og, ja. Og så... det vil du så. Du vil skabe, hvad skal man sige, en, kan man kalde det en virksomhed eller en ja, jeg bliver vel selvstændig. Ja. Kan man vel kalde det. Du har fået et CVR-nummer. Ja. Det har jeg så ikke endnu, for jeg har jo ikke åbent endnu. Nej. Men så vi er lidt for tidlige på den jo. I er lige med til starten af det hele. Ja. Så så det er jo, det er, at jeg synes, hvis vi er henne her, det er, du er, den korte tid, du har været hjemme faktisk, ja. Der er du er rigtig meget, meget kendt også hjemme jo med udstillinger i Kerteminden. Ja. Og hvad udstiller du i Kerteminden? Jamen, det er en virkelig spændende udstilling nede på Toldboden, hvor jeg har samarbejdet med Østfyns Museer, hvor ja. De ligesom har... De har kurateret den gamle del af historien, for eksempel noget om hørproduktion og ja. nogle beklædningsgenstande, der er skabt ud af, altså der er en brudekjole lavet af silke fra en faldskærm fra 2. verdenskrig. Og, ja. Er det, og så er min vinkel og mit bidrag den mere moderne del, hvor jeg har lavet sådan et take på, hvad man kan lave. Ja. I at upcycle nogle materialer i dag ja, for at lave sådan mere bæredygtig design i fremtiden. Ida, det ja. Jeg vil spørge dig om, det er, det noget, at der er kommet til dig, er det en noget, du sådan set har tænkt, at du vil lave i dit liv, eller kom det, da du kom til København, hvor du fik øjnene op for? At det har været en lang rejse. Ja.
Ja. Og det har også været en lang rejse på at finde ud af, hvilken slags designer jeg gerne ville være. Ja. Fordi at Berlin er sådan lidt et mørkt sted, og sådan lidt, ja, lidt depressiv til tider også. Og der er, okay. Ja, der er også sådan lidt, ja, der er ikke... Jeg har altid forestillet mig, at hvis man skulle være noget inden for det der, så var det Paris. Ja, men det er der også helt sikkert en masse arbejde i Paris. Men efter at jeg blev mor, og jeg også ligesom var ansvarlig for et andet menneske, så går det ikke at arbejde flere år ulønnet i praktikpladser rundt omkring. Hvor det er den konstellation, der er inden for modeindustrien lige nu. Ja. At man bliver nødt til at have et vis antal år på CV'et for at lande nogle store jobs, men man vil ikke betale folk for deres arbejde. Nej. Og det sker ikke kun i Paris, det er også i Danmark. Ja. Ja. Det er jo... Er det ikke en lidt svær branche? Jo, det er en meget svær branche. Ja, fordi... Og det handler om netværk. Og det handler om at kende folk, og det handler om de sociale medier. Og ja. Det er også noget af det, jeg ikke taber ind i branchen. Og det er derfor, jeg synes, at for eksempel håndværket er interessant. Ja. Jeg synes ikke, at det er så interessant at se, hvad folk har på til modeure. Jeg følger ikke med i den mainstream og hype omkring... ja, nogle bestemte individer, så synes jeg, det er mere interessant at gå ind og se, hvad folk har kreeret med deres hænder, og hvor producerer man. Og, ja. Jeg har en bekendt, som jeg har hørt om, altså, han gjorde det, at han havde, når folk kom ind, så tegnede han sådan set en kjole, eller hvad det nu skulle have, sådan set. Og så sygte han det til dem, og sådan set der. Mm. Og det var en kæmpe forretning i sin tid. Er det noget i den retning, du vil også sige? Altså, når jeg laver design, så tegner jeg dem altid, inden jeg konstruerer dem. Ja. Men før selve tegnestadiet, er der en lang sådan research-del, hvor man ligesom finder ud af, hvad skal stemningen være omkring det her? Ja. Og hvilke farver, og hvorfor, og har det nogle historiske referencer, og hvor kommer de fra, og symbolik, alt sådan noget. Og så materialevalg. Hvad kan man også stå inden for? Vil man købe og producere en ny metervare, der dræner nogle ressourcer, eller vil man gå ud og finde nogle materialer, for eksempel et gammelt bomuldslagen, indfarve det med ukrudt, man finder ude i vejgrøften, og så lave en kjole, og hvilken værdi det så har. Det lyder rigtig spændende, det må jeg sige, at, det er ikke noget, man er vant til at høre om. Det er jo derfor også, at vi gerne vil have et interview med dig, fordi det er jo noget helt specielt, du er inde på det. Ja, altså der er en større bevægelse inden for sådan nogen som mig. Og der er små fællesskaber online, hvor man kan følge hinandens arbejde og sådan noget. Jeg vil altid stå, jeg har faktisk ikke, før jeg læste om dig, det er derfor, at jeg synes, det var interessant at møde dig, fordi jeg synes ikke, det er noget, man hører om sådan nej, i dagligdagen. Nej, det gør bare ikke nok i sådan... mainstream media, men inden for mit arbejdsområde, hvor man kender lidt hinanden og sådan, så kan jeg se, at tendensen til håndværk, at den stiger. Ja. Altså også under coronanedlukningen, udsolgt strikkebutikker jo, garn, og der er mange, der begyndte også at tofte. Der er den der teknik, som man bruger til at lave gulvtæpper. Ja. Folk hækler, og jeg synes... Det, du,
Du mener, der kommer en helt ny livsstil? Jeg synes, at folk har indset, at man bliver nødt til også at fordybe sig i nogle ting med ens hænder, for også at slippe ud af hamsterhjulet en gang imellem. Og få lidt mere ro på i hverdagen, og det kan man gøre igennem håndværk. Ja. Ida, vi vil slutte her nu, og så kan jeg se, at så mødes vi i Kalmenden en af dagene her. Ja. Vil du finde ud af, hvornår vi kan komme ind dernede? Ja, jeg og så snakker ringe, med og, Niels. Og så ringe til mig. Ja. Og så mødes vi derude, og så lægger vi det på udsendelsen her. Men jeg må nok sige, at jeg er meget glad ved, at vi har fået lov til at møde dig, fordi det her det er noget helt specielt. Ja. Og jeg vil også sige til dig, at, at når du åbner, sådan set, så vil vi gerne komme igen. Ja, så må jeg komme tilbage. Så laver vi et scoop med dig, sådan set. Der. Det er men bare meget tak for nu. Ja, det er mig, der takker. Tag ind til Toldboden i Kalmenden for at se nærmere på den udstilling af tøj og beklædning, som kommer direkte fra hånden af Ida Ockholm. Det her er en skjorte, jeg har lavet til min søn, hvor det var et projekt, jeg længe havde kørende op i hovedet, men da corona så ramt, så fik jeg endelig tiden til at gå i gang med projektet. Og det er lommetørklæder, som jeg hovedsageligt har fået doneret fra folk ude fra Hindsholm. Og sammensat på sådan en legende måde, hvor at man får forskellige mønstre og forskellige farver, der gør den mere sådan barnlig, så det passer til min 6-årige søn. Hvor hvis man kigger på den skjorte her, som jeg lavede til mig selv, min første skjorte, der har jeg valgt kun at gå med hvide lommetørklæder. Der har forskellige håndbroderier og kniplinger og detaljer, hvor jeg så mere har leget med de forskellige materialers spil. Så man kan se, at gennemsigtigheden i det her materiale er anderledes, end hvis man kører herover, som også giver sådan noget lejende og noget levende til skjorten. Og hvis man nærstuderer de små, fine håndbroderede blomster, fortæller det historien om det liv, som materialet havde, inden at det blev til skjorter. Og det, jeg synes er så ærgerligt ved de her materialer, der har ligget hen gennem de skuffer i årevis, det er det arbejde, der er blevet lagt i dem, inden de blev lagt ned i skuffen. Og hvis jeg havde syet en skjorte ud af nogle nye materialer, havde sittet og håndbroderet nogle blomster, så havde det ikke haft samme sjæl og samme udtryk som det materiale, man ser her. Fordi de her har været brugt meget, været kogevasket 100 gange, der også giver den her blødhed til stoffet, som man ikke kan få i nyproducerede tekstiler. Så det er sådan en unik kvalitet. Eller man kan godt få det, men det kræver rigtig mange ressourcer, og det er lige sådan noget, der dræner og ikke særlig klimabevidst. Så derfor synes jeg, at der er en kvalitet, og så giver det også mening at genbruge materialer på den der måde. Og de er taget med her til udstillingen inde på Toldboden som en inspiration til, at der ikke er nogen grænser for, hvilke slags tekstiler man kan bruge til beklædningsdesign. Hvor jeg for eksempel også har min kjole med her, og det er en beklædningsgenstand, der er lavet direkte til den her udstilling i samarbejde med Østfyns Museer, hvor de ønskede sig noget sommerligt, og det måtte gerne være en kjole. Og så havde jeg den her idé om, at jeg gerne ville plantefarve nogle materialer, og var så ude i forskellige genbrugs- og skabe hos folk, jeg kender,
og finde gamle bomuldslaner, som jeg så har været ude i naturen og finde nogle planter. Og i selve processen med at finde de her planter, har jeg også været rimelig kritisk, fordi at hvis det nu skulle handle om bæredygtighed, så ville jeg ikke bare købe et materiale fra Kina, noget bark eller noget cochilla, de der lus, der sidder på kaktusser, som giver meget kraftige farver, og der er vildt flotte og sådan. Men når man snakker om bæredygtighed, så synes jeg, at det giver mere mening at gå ud og samle nogle planter, der enten er ukrudt eller invasive arter, eller så har jeg også brugt madaffald, fordi det er noget, der er tilgængeligt for folk, og det gør det mere sådan jordnært og mere lokalt. Hvor for eksempel den grønne stribe her og den i kraven, det er lavet, det er farvet med en plante, der hedder rød hestehår. Der er en invasiv art, der bare sådan besætter et område, når først det er kommet der. Så man skåner egentlig naturen ved at samle noget af den. Hvor hvis du går ud og bare sådan høster en blomstermark, så tager du egentlig på naturens egne ressourcer. Og det giver ikke mening. Så derfor, når man er ude at sanke i naturen, så siger man, at som tommelfingerregel må du tage 10% fra det område, for ikke sådan at belaste naturen. Og noget andet lidt sjovt, det er, at den her brune stribe er lavet af noget, der hedder galæbler. Hvor det er galvipsen, der laver en lille kugle på æbladene, hvor den lægger sin æg, måske, og går i puppe. Og så kan man tage, når vipsen er flået fra, så kan man indsamle dem og farve stof med det. Den gule her, der er, det er lavet af birkeblade, og så er det også lavet af kruset skrabbe. Jeg har taget et billede med her fra min farvefod, hvor jeg indfarver stoffet. Og til allersidst, så den sidste farve her, den er lavet ud af avocado, som også har naturlig garvesyre i, så der skal man ikke tilsætte nogen mineraler. Og som en lille sjov detalje, så har jeg bibeholdt det tryk, der naturligt var på lanet, for ligesom at fortælle historien om, hvor tekstilet kom fra, inden at det kom til mig. Det var sådan et vaskemærke for et vaskeri, der har renset landet, dengang det blev brugt som land et eller andet sted. Som nu er en del af historien til den her kjole. Det var det, vi har valgt at bringe i denne udsendelse. Vi sætter tak, fordi du kiggede med her på vores program, her på kanalen.